Min forretning her på Frederiksberg, jamen den ligger på Godthåbsvej, som er en rigtig god handelsgade, hvor der kommer rigtig mange forbipasserende hver dag. Det, der er specielt ved gaderne, det er, at de har mange små butikker. Du kan finde alting fra små isenkrammer til smarte tøjbutikker, og, ja, til ejendomsmæglere, banker og købmænd. Vi har allerede to andre forretninger, en i Vanløse og en på Østerbro. I vores forretning her, jamen, der er vi fem, der arbejder. Vi er tre mæglere og to sagsbehandlere. Det er rigtig vigtigt for os, at vi sørger for, at sagsgangen den bliver fulgt helt til dørs. Og derfor har vi valgt at have ekstra administrativt personale. Det er sådan nogle lidt kolde fakta, som måske ikke rigtig betyder så meget i en bolighandel, før man har oplevet, hvordan det rigtig kommer til at fungere. Jeg synes, det er rigtig spændende at have med mennesker at gøre. Og jeg kan rigtig godt lide at få enderne til at mødes. Det er ikke altid en forhandling er nem, og det er heller ikke altid, den er svær. Men alle bolighandlere er rigtig, rigtig forskellige fra hinanden. Det handler ikke altid om kolde fakta og tal, men det handler også tit om, at folk de har en god oplevelse, de har en god fornemmelse. Og det er rigtig sjovt at se folks reaktion bagefter på, at man har gjort en god handel for alle parter. Jamen, hvorfor skulle man gøre det? Vi ligger i en kommune, hvor vi har en dejlig lav skatteprocent. Vi ligger i en kommune, hvor vi har en stor andel af ejerboliger. Og det vil sige, at vores prisniveau det holder sig forholdsvis fast. Jeg bor selv på Frederiksberg, og jeg har børn. Jeg har en lille pige og en større dreng, der går i skole. Og det betyder rigtig meget for mig, at jeg kan videregive det fede ved at bo på Frederiksberg. Vi er vores egen lille kommune, hvor vi har vores eget rådhus, vi har vores egen borgmester, vi har vores egne skoler, vi har vores eget lille netværk. Udover det, jamen, så har vi rigtig mange fritidsaktiviteter. Vi har vores eget stadion, vi har KB-hallen, vi har søerne, man kan løbe ture rundt om, og Frederiksberg Have, hvor man kan tage ned til Sankt Hans. Og man kan sige, at det, der virkelig betyder noget ved Frederiksberg, jamen, det er den sjæl og atmosfære, der er. Og det kan man først mærke rigtigt, når man har boet her. Det aller værste ved at bo på Frederiksberg, det er den dag, man skal flytte herfra. Det er rigtig svært.